Goddag og velkommen til lidt mere om valg, eller vi skulle sige måske noget med stemme. Altså, hvordan vil jeg bruge min stemme? Jeg vil bruge min stemme til det, jeg gør lige nøjagtigt nu, nemlig til at tale til dig. Fordi, hvad er det for et system, som vi støtter, hvis det er, at vi det hele tiden bare vælger at deltage i valget? Altså, hvis vi går ned og stemmer blankt, hvad sker der så? Hvordan bliver det opfattet? Og så skal vi lige have noget mere. De snakker meget om penge til ældre, penge til børn, skoler, uddannelse, det ene og det andet, det tredje og det fjerde. Men hvad er det egentlig for noget? Hvorfor har vi ikke tid? Jeg kan fortælle dig præcis, hvorfor vi ikke har tid til selv at tage os af de ældre og tage os af vores børn, og de ældre kunne tage sig af børnene, og børnene kunne hygge sig med de ældre. Hvorfor gør vi ikke det? Hvorfor tosser vi rundt i hver eneste morgen ud i bilerne, afsted til en arbejdsplads, ud og lave et eller andet, som der ikke giver nogen mening, og så tager vi hjem igen, og så har vi tjent ekstra antal kroner, som vi kan betale vores husleje med. Hvorfor gør vi det? Hvorfor bliver vi ved med at lave affald? Hvis vi kun køber kvalitet, smider alle reklamehæfter ud, lad være med at købe kvantitet, men kvalitet. Ting, som der er lavet, fordi de skal holde i mange år. Så ikke man hele tiden skal ud på en arbejdsplads og lave en ny ting. Så man hele tiden skal holde sig selv i gang. Vi ligger susravens væk. Det er det, der hedder det moderne slaveri. Men nu skal I se, hvad min stemme den går til her. Eller hvordan jeg vil sådan håndtere den. Jeg har ikke givet at lave en anden fornem opstilling, så det bliver sådan helt enkelt. Så den tager vi lige her. Lad os sætte mig her. Det er da helt utroligt. Nå, gør det på en anden måde. Det skal ikke kede sig. Sådan. Nu burde det for fifen der brænde. Også lige før jeg brænder mig. Sådan der. Så det er mit valg. Jeg stemmer på mig selv. Og jeg stemmer på dig. Jeg stemmer på sund fornuft og logik. Jeg stemmer ikke på det moderne slaveri. Prøv at lade være med at se så negativt og føle dig så truffet og ramt, når jeg siger det moderne slaveri, fordi det er det moderne slaveri. Det er dig selv, der holder dig selv beskæftiget, fordi du går med til det her system. Så lad være med at støtte det. Lad være med at støtte det. Støt ikke Helle, støt ikke nogen af de andre. Bare lad være med at støtte den. Så kommer det af sig selv. Det er det, som der er den rigtige evolution. Ha' det godt. Pas godt på dig selv.